Det er sådan noget her. Det her, jeg snakker om, chat. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Banut! Yalla, lad os rykke det. Hvad er det hedder det her? Jeg er nødt til lige at prøve det der. Voicer choicer. Var det det, skrev for? Jamen, lad os da prøve at kaste os ud i det. You turned her against me. Skal vi prøve den? Lad os prøve den. Jeg har jo aldrig set Star Wars. Er det en fejl, at jeg ikke har set Star Wars, chat? Burde jeg se Star Wars? Er der nogen, der lige kan fortælle mig om Star Wars og sådan noget? Er det en af dem, man skal have set? Meget nej, ser jeg i chatten, ikke? Rigtig meget nej. Okay, let's go. Så kører vi Star Wars. You turned her against me! Hvad fuck er det her? Bevæger det sig ikke, eller hvad? Okay, lad os bare prøve. You turned her against me. Hvem er det her? Er det Luke Skywalker? Jeg skal lige sidde og tænke, hvad for nogle stemmer de skal have hver især. Er det her Luke Skywalker? Det er sgu da ikke Darth Vader, mand. Anakin? Okay, hvad for en stemme vil Anakin have? Hey, Anakin? Det lyder jysk, ikke? Anakin. You turned her against me. Shit, mand. Okay, jeg vidste ikke, at den ville snakke samtidig med mig. Nej, mand. Gør vi lige igen. You turned her against me. Du vendte hende imod mig. Den er god, tror jeg. Den er rigtig god. Han er jøde, Anakin. Det kan man høre på navnet, ikke? You will not take her from me! Fuck er det her? Det ligner... Det ligner ham der dværgen fra Game of Thrones. Hvem fuck er det her i Star Wars? Kan jeg lige få hans navn? Ud fra hans navn, så vurderer vi, hvad han hed. Hvordan han snakker. Hvad siger han? You will not take her from me. Tyrion! Okay. Tyrion. Hvad for en type er Tyrion? Han er sådan lidt ADHD, ikke? Sådan lidt ustabil type. Du tager den ikke fra mig, mand! Jeg tror, jeg kom til at sige en lyd i starten også. Jeg prøver lige igen. Du tager den ikke fra mig, mand! Okay, den er meget god. Don't lecture me, Obi-Wan. Nå, er det den samme mand? I see through the lies of Shit, the mand. Jedi. Vi skal lige tilbage. Han kan ikke snakke... Måske snakker han ikke jysk, når han er sur. Det er måske okay. Når han er sur, så forsvinder det jyske. Er det her en ny en, så? Der kunne godt lige stå, hvem fuck det er, mand. Er det også den samme? Er det kun ham, der snakker, eller hvad? Tag i pis på mig nu, chat. Det er vel ikke den samme, det her? Nej, det er en, der svarer ham. Don't lecture me. Don't lecture me, Obi-Wan. I see through the lies of the Jedi. Hvorfor snakker han indisk, ham her? Don't lecture me, Obi-Wan. I see through the lies of the Jedi. Hvem fuck er ham her, chat? Er der nogen, der har noget... Er det den samme? Mener I det? Stadig Anakin. Hvem fuck snakker han til? Prøv at høre, hvordan han snakker, chat. Don't lecture me, Obi-Wan. Don't lecture me, Obi-Wan. I see through the lies of I the see through the Jedi. lies of the Jedi. Okay, jamen hvis det er den samme, så må han snakke jysk jo. Han er ikke sur mere, i hvert fald. Don't lecture me, Obi-Wan. Det betyder... Lad mig give mig lektioner, Obi-Wan. Jeg ser igennem løgnene af Jedi'en. Det må være meget godt, det der. Fear the dark side. Jeg ramte den ikke sådan helt præcis ovenpå. Er der noget fear... Det er stadig den samme, kan jeg høre. Er der noget fear the dark side as you do? Jeg er ikke bange fra den mørke side. Fra? Sagde jeg fra eller for? Lad os lige prøve igen. Jeg er ikke bange for den mørke side. Det var god. I have brought peace, Det er en anden, ikke? freedom, justice. Er det en anden nu, chat? Jeg har brug for, at der er nogen, der snakker til hinanden. Det er stadig... Er det kun ham, der snakker, eller hvad? Hvad fuck er det her, mand? Hvad er det for en... Det er en lorte, jeg har valgt, jo. Brought peace, freedom, justice. Jeg har bragt fred og frihed og justice. Jeg kan ikke lige huske, hvad fuck justice betyder. Justice, det er... Det er okay. Den går vi med. And security to my new empire. Fuck, han har mange... Retfærdighed, der var den. Godt sagt. Retfærdighed. Justits. Men hey, justits, ikke? Det er også en ting, jo. Justits. And security to my new empire. Og sikkerhed til en ny imperium. Don't make me kill you. Er det kun ham, der snakker, eller hvad, mand? Don't. Lad mig få mig til at slå ihjel. If you're not with me, then you're my enemy. If you're Hvis ikke du vil være min ven, så giver jeg kraften med heller ikke være din ven. Måske kan man også godt remix den lidt nogle gange. Du kan bare prøve. You have done that yourself. Okay. Endelig, mand. Endelig, mand. Hvordan skal han snakke ham her? Hvad hedder ham her? Det må være Obi-Wan. Det må være Obi-Wan. You have done that to yourself.
Villain voice. Villain. Han er fra gaden. Er han fra gaden, ham her? Lak, du kommer her til SP, jeg tror du er noget! Your anger and your lust for power have already done that. Your anger and your lust for power have already done that. Tror du ikke, jeg har fucking cyklet nyklet hele dagen og barberet min klunkelunke? Jeg er træt, mand! Undskyld til mine naboer. You have allowed this Dark Lord to twist your mind until now. Lad mig fucking forstyrre mig, mand! Jeg jagter krølleløller, kan du ikke se det, eller hvad, mand? Until now you have become the very thing you swore to destroy. Until now you have become the... Vi røg lidt off script der. Vi røg lidt off script der, chat. Jeg er ikke helt 100% sikker på, at det giver mening mere. Until you have become the... Ja, okay, se hvordan jeg får den tilbage på script. Jeg får den tilbage på script nu. Men ja, okay, så lad mig høre, hvad er det, du vil ligesom, mand? Så håber jeg, at fuck, det kommer slet ikke til at give mening. Det kommer slet ikke til at give mening nu. Jeg havde håbet, ham den anden ville sige noget, så vi kunne få det til at give mening igen. Nu kommer det slet ikke til at give mening. Kan jeg gå tilbage? Jeg kan gå tilbage. Fuck, mand. Så skal jeg svare mig selv. Hvad var det, jeg sagde før? Hvad er det, du vil? Eller ved du hvad, jeg er fucking ligeglad, faktisk. Kig. Jeg redde den der. Anakin, my allegiance is to the Republic, to democracy! Anakin, vil du give loyal til SP, eller hvad, mand? Det er SP hele vejen. Only a Sith deals in absolutes. Hvem er det her nu? Hvem er det her? Hvem er ham her? Hvad skal der, Brandy? Alaikum salam. Same. Nå, det er den samme. Okay, jeg tror hans navn var... Jeg sad og prøvede at læse det op som sådan Star Wars navn. Det er den samme. Okay. Only a Sith deals in absolutes. Prøv her. Jeg er høj på strosser lige nu, okay? I will do what I must. Okay, så er den færdig, tror jeg. Shit, mand. Den lortescore, det der. Pathetic. Okay, jamen lad os da se den. Du vent hende i mormor. Lak, du kommer her til SP, jeg tror du er noget. Du tager hende ikke fra mig, mand! Tror du ikke, jeg har fucking cyklet nyklet hele dagen og barberet min klunkelunke? Jeg er træt, mand! Lad mig fucking forstyrre mig, mand! Jeg jagter krølleløller, kan du ikke se det, eller hvad, mand? Men ja, okay, så lad mig høre, hvad er det, du vil ligesom, mand? Lad mig give mig lektioner op i vand. Jeg ser igennem løgnene af Jedi'en. Jeg er ikke bange for den mørke side. Jeg har bragt fred og frihed og justis og sikkerhed til en ny imperium. Eller ved du hvad, jeg er fucking ligeglad, faktisk. Okay. Jeg får mig til at slå ihjel. Anakin, vil du give loyal til SP, eller hvad, mand? Det er SP hele vejen. Hvis ikke du vil være min ven, så giver jeg kraftedeme heller ikke være din ven. Prøv her. Jeg er høj på strosser lige nu. Jeg bare prøv. Shit, man. Det er jo det bedste, der nogensinde er lavet, det her. Hold kæft for den gode. Hvordan fuck får jeg kun en 10 score? Den gemmer jeg. Kan vi sende den til Hollywood? Tak. Det er fucking griner, det her. Det er fucking grineren. Okay. Der er en chance for, at vi skal prøve igen. Chat. Lad os prøve at søge Pokémon. Men det er sådan noget mærkeligt lort, der kommer frem. Det er sådan noget spil og sådan noget der. Jeg kommer ikke til at lave One Piece. No way. Jeg kommer ikke til at fuck med One Piece. Lad os prøve at se her. Kan man ikke vælge most liked? Lad os se, hvad der er most liked er. Hvad har vi lyst til at have her? Hvem er most download? Lad os lige se. Skal vi tage en eller anden random? Som Obsession Dinner Scene? Det ligner, der er en kvinde involveret. Lad os se, om vi kan lægge en kvindestemme. Vi prøver den her. Lad os prøve Obsession Dinner Scene.
Bear, I love you so much. Okay. En brutal ind at starte ud på. Fuck man, jeg skal til at lyde som en kvinde nu. Bear, I love you so much. Vi starter med at følge the script. Bare lige for at lade os se, hvordan det udvikler sig. Bear, Jeg elsker dig så meget. I don't think I could live without you. Jeg tror bare slet ikke, jeg kan leve uden dig. Yes, more than anyone. Ja, mere. Yeah? Yeah? Ja. No. Ja. Åh. No. Nej. No. Fuck er det her overhovedet? No. Don't do that! No. I thought we were having a nice day. We are. Ej, sig mig engang, hvad fanden har du gang i, mand? Why does it matter? I thought we were having a nice We are. day. Hvad fuck er det, der sker lige nu, mand? Hvorfor rører du ved mig? You love me more than anyone in the world. Er det rigtigt, du har været sammen med Tarzan fra SP? Nikki, Sommer! does your dad really have cancer? Har du været sammen med Tarzan fra SP, eller hvad? What? Hvad? We are. Sit Why down. does Har du været sammen med Tarzan? We are. Hvad? We are. Jeg kan lugte strusser på dig! It's okay. We are. Hvordan kunne du gøre det imod mig? Du stinker af strusser! We are. Strusser! Okay, 25%. Det er bedre end før, jo. Det er bedre end før. You'll get there someday. Lad os se, hvordan kunne. Og lad mig sige pause for alle de der ting. Jeg sagde som hende der kvinde der, og undskyld til mine naboer. De må tænke, hvad fuck er det, der foregår derinde? Altså, af en eller anden år, så har jeg ikke fået nogen klager endnu. Jeg har slet ikke fået nogen klager endnu. Måske tænker de, der foregår noget freaky shit herinde. Prøv at se, efter de der lyde, jeg lavede til kvinden, hvad tænker mine naboer? De tænker, der foregår noget freaky shit derinde. Godt, vi har lukket vinduer. Lad os se. Jeg elsker dig så meget. Jeg tror bare slet ikke, jeg kan leve uden dig. Det er trash. Er det rigtigt, du har været sammen med Tarzan fra SP? Ja, mere. Sommer! Ja. Har du været sammen med Tarzan fra SP, eller hvad? Nej. Hvad? Ej, sig mig engang, hvad fanden har du gang i, mand? Hvad så med Tarzan? Jeg kan ikke også gøre lige nu, mand. Hvorfor har du ved mig? Jeg kan lugte strusser på dig. Hvordan kunne du gøre det imod mig? Du stinker af strusser. Strusser! Oh, shit. Oh, fuck it, man. Shit, man. Det gav ikke nogen fucking mening, det der. Sutten er officielt tabt. Ja, godt sagt, Mr. Pull up to your mama house. Sutten er officielt tabt. 4 dages score, det er faktisk meget flot sagt, det du siger der. Hellere tabe sutten, end at sutte taberen. Preach, sister, preach. De skal sendes til Hollywood, de her, ikke? Bagefter. Mine lunger, mand. Det ville være fucking griner, hvis jeg kunne tage en med. Hvis jeg kunne spille det med Zorro. Men han har lige fået et barn. Vi skal prøve at forestille lige få et barn, og så gå ind og sige... Ja, det gør vi ikke. Måske vi kunne gøre det med Daniel Zane i dag. Det der, man tager en rolle hver. Det kunne være grineren, ikke? Kunne det være god content? Okay, lad os se, hvad vi kan finde. Jeg blev helt forpustet, mand. Lad os prøve den der. Family Guy. Jeg fik lidt ondt i hovedet, far. Jeg flækkede så meget af grin, chat. Er det cringe at grine af sig selv, egentlig? Er det jam at grine af sig selv? Jeg flækker så meget af grin, jeg fik ondt i hovedet, mand. Men det er også fordi, jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, jo. Men det er faktisk grineren, at man ikke ser klippene.
Det er normalt bare. Okay, det griner, når man ikke ser klippene. Fordi så bevæger de sig bagefter, og så sker der en helt fuck ting. Med deres SP. Peter, what are you doing? Peter, Hvad what man are laver you doing? What the fuck? What the fuck, man? Yeah, this isn't exactly a good substitute. Where'd you get crack? Yeah, this isn't Hvad har du exactly a gang good i? Hvor har du fået strusser fra, mand? What? Strusser? Look, doing crack is not the way to stop drinking. You need to get to the heart of why you feel the need to drink in the first place. Look, Tag sådan og ryg det der strusser, der får dig ikke til at stoppe med at tænke på ballalala. Du skal ud og cykle lykkelig nu. Look, here. This is the number of a hypnotherapist I want you to see. Look, Ring til Tessa Læsser og spørg efter nogle rød, okay? Good. Good. Godt. Hey, Peter, just thought I'd check on you. Oh my God! Hey, Peter, Hey, just Tarzan, thought jeg I'd vil check bare on sige... you. Oh my God! nej, mand! Crack? Strusser? Hey, at least I'm not drinking, Brian. Hey, I det mindste har jeg cykelnyklet. From Blacks? From hvad? From Blacks? From Blacks? Hvad fuck skal det betyde? Fra sorte? Yeah, right behind Black's hardware store. Nå ja, There's a det white er... guy shit, selling it. mand. Jeg fuckede op der. De lyder ens jo. De har samme stemme, de to. Okay, han kommer til at have samme stemme som hunden en gang. Hvordan skal Peter lyde? 3 gange lavede jeg 3 fejl. Fuck, mand. Vi er nødt til at gøre det om, chat. Fuck, mand. Skal jeg så lave den her stemme igen? Government came and took my baby. Peter Ballalala, de trippelipper på mig. Kun 18%. Ja. Jeg har godt mærket det. Unprofessional. Jeg følte heller ikke den der så meget, chat. Lad os se, hvordan det endte med at blive. Tarzan, hvad laver du? Strosser. Hvad fanden, mand? Jeg sidder bare og render og strosser. Du burde være ude og cykle lykkelig, og så sidder du her med strosser. Fra SP. Hvad? Jeg er lige midt i SP, der står inde og sælger det. Prøv at høre, jeg forstår, at de klukkelunker pampelumper, men så ryger strosser ikke svaret. Ring til Tessa Læsser og spørg efter nogen rød. Okay. Godt. Hey, Tarzan, jeg har lige været cykle lykkelig. Ho, ho, ho! Peter Ballalala, de trippelipper på mig. Okay. Okay. Den var okay, ikke? Den var okay, faktisk. Unprofessional? Ja, okay. Hey, ved hvad det er, chat? Det her, det er fucking guld. Når man endelig afspiller, for man kan ikke regne ud, hvad der sker, jo. Shit, man. Jeg tror, det er sådan noget, man heller ikke skal overdo. Lad os se dem, vi har lavet. Lad os lige gå dem igennem, vi har lavet. Det ender med at være meget fucking griner. Jeg tror, det er sådan noget, man skal ikke overdo it. 3 om dagen, okay. Fordi til sidst, så ender man med at sidde det der greb i luften, efter at være grineren. Du ved, jeg mener, så er der slet ikke sjovt mere. Men lad os se dem, vi har lavet. Hvad vil vi starter med? Vi starter med den her. Okay. Jeg forstår. Velkommen til Star Wars. Vent hen i mormor. Lad du komme her til SP, jeg tror du er noget. Du tager ind ikke fra mig, mand. Tror du ikke, jeg har fucking cyklet lyklet hele dagen og barberet min klunkelunker? Jeg er træt, mand. Lad mig fucking forstyrre mig, mand. Jeg jagter krølleløller, kan du se det, eller hvad, mand? Men ja, okay, så lad mig høre, hvad er det, du vil ligesom, mand? Lad mig give mig lektioner op i vand. Jeg ser igennem løgnene af Jedi'en. Jeg er ikke bange for den mørke side. Jeg har bragt fred og frihed og justis og sikkerhed til en ny imperium. Eller ved du hvad, jeg er fucking ligeglad, faktisk. Lad mig få mig til at slå ihjel. Anakin, vil du give lojal til SP eller hvad, man? Det er SP hele vejen. Hvis ikke du vil være min ven, så giver jeg kraften med heller ikke være din ven. Prøv her. Jeg er høj på strosser lige nu, okay? Du kan bare prøve. Shit, man. Men det er sjovere lige, når man har lavet dem, ikke?
lige efter vi lavede den, var fucking grineren. Lad os køre dem igennem. Den her fucking jam. Den her er fucking mærkelig. Jeg elsker dig så meget. Jeg tror bare slet ikke, jeg kan leve uden dig. Er det rigtigt, du har været sammen med Tarzan fra SP? Ja, mere! Sommer! Ja? Har du været sammen med Tarzan fra SP eller hvad? Nej. Hvad? Ej, sig mig engang, hvad fanden har du gang i, mand? Hvorfor sammen med Tarzan? Fuck, er det der sker lige nu, mand? Hvorfor har du ved mig? Jeg kan lugte strusser på dig. Hvordan kunne du gøre det imod mig? Du stinker af strusser! Strusser! Shit, man. Den gav ingen mening, den der. Jeg tror lige, jeg skulle sådan... Men man kan ikke regne ud præcis, hvad de vil svare hinanden på, vel? Det er lidt svært. Så har vi den sidste her, Family Guy. Tarzan, hvad laver du? Strusser. Hvad fanden, mand? Jeg sidder bare og render strusser. Du burde være ude og cykle lykkelig, og så sidder du her med strusser. Fra SP. Hvad? Jeg er lige midt i en SP, der står en og sælger det. Prøv at høre, jeg forstår din klukkelukker pappelumper, men at ryge strusser er ikke svaret. Ring til Tessalesser og spørg efter nogen rød. Okay. Godt. Hey Tarzan, jeg har lige mod at cykle lykkelig. Ho, ho, ho! De der ballelaller, de trippelever på mig. Den var faktisk meget god, den her, chat. Den endte faktisk med at være meget god. Måske kunne jeg godt lægge stemme til børnefjernsyn. Der er nogen, der har sagt til mig, at jeg skulle lægge stemme til børnefjernsyn. Noget tegneserie og sådan noget der. Den var faktisk meget god, den der stemme højt for næsen. Shit, man. Grineren. Jeg blev helt rundtosset. Jeg flexer meget af grin. Men det var lige da vi lavede den, det var meget grineren, ikke? Det var fucking grineren. Shit, man. Okay. Jamen, hey, vi er blevet introduced til one hell of a game. Det holder vi fast i. Det gør vi igen nogle andre gange. Det var grineren, mand. Det var fucking grineren.